Multiplikation er det samme som at gange, og der har vi lidt forskellige måder, man kan gøre det på. Fire eksempler her, som vi vil hurtigt regne. Når det er, man skriver sådan et gangstykke op, så tager man og siger 7 gange, og man starter bagfra. Det er enerne, der er her, og hvis man er i tvivl om positionerne, hvad de hedder, så kan man se den video om positionssystemet ved et helt tal. Men man kan sige 7 gange 2, det giver 14. Så skriver man 4 her, og så 1 i mente. Og så står der så ved det næste tal, 7 gange 6, det giver 42, plus den ene, der er i mente. Og det giver så 43. Så 7 gange 62 giver 434. Når man er over i et tal som det her, så står der 12 gange 6. Den måde, man egentlig kan gøre det på, det er jo at gøre ligesom på forrige måde. Men når det er gange, så kan man selv bestemme, hvilken vej, eller hvilken tal, der står først. Så man kan godt bare skrive 6 gange 12, og så skrive det den der vej. Så 6 gange 2 giver 12, og så 1 i mente, altså 12, 1 og 2. Og så skal jeg 6 gange 1 her, og nu er vi ude i tierne. 6 gange 1 er 6, plus den 1, det er 7. Og så har vi igen regnet ud på en linje her. En linje. Og det var så også de eksempler, der er, hvis man tager et enkelt cifre i et tal, gange med et tal, der har to cifre. Når vi så er ude i to cifre tal, der ganges sammen, der multipliceres, så hedder det, så tager man stadigvæk enerne fra det ene tal her, og så ganger vi over i der, det er måske et lidt skævt bue, laver den lige om her. Den der 4 gange enerne her og 4 gange tierne, altså 4 gange 3 giver 12, så vi skriver 2 og så 1 i mente, og så ganger vi ud i tierne her. 4 gange 5 giver 20 plus 1, og det er 21. Så har vi taget 4 fra 24, som vi har ganget over i 53. Så er vi ude i tierne. Og der går man ned, og så sætter man 0 ned, fordi at nu er det ikke enerne her, vi regner med, men med tierne. Så en ny række, det er 0. Hvis nu der var en række mere her, fordi det er 60 i fortal her, så skal vi lave 2 nuller, fordi man er ude i 100'erne. Men det er i et rent regnestykke. Tager 0 ned, og så siger vi så 2 gange, og nu er det sådan det samme, 2 gange 3 giver 6, og så står der 2 gange 5, og det er det sidste tal, det her, det giver 10, og der skriver man bare det hele, fordi det var det sidste tal, der var her. Så 2 gange 5 giver 10, og så bliver det almindelige plusstykke, 2 plus 0 giver 2, 1 plus 6 giver 7, 2 plus 0 giver 2, og 1. Ja, giver 1. Så vi har regnestykket 24 gange 53 giver 1272. Når vi er ude i et gangstykke som det her, så er det det samme princip som det forrige. Der er bare et enkelt cifre mere. Så 9 gange 6 giver 54. Så er der 5 i mente. 9 gange 3 giver 27, så lægger vi 5 til 27, det giver 32, så der står 2 her, og et 33 herop, altså 32, og så siger vi 9 gange 2 giver 18, plus de 3, det er 21. Det er 9 gange 236. Så er vi ude i tierne, som der er 3 af, men når vi er ude i tierne, så sætter vi 0 ned, og så siger vi 3 gange 6 giver 18, og 1 i mente. 3 gange 3 giver 9 plus 1, det giver så 10, så det skriver vi 0, og så 1 her ud for det næste tal, fordi, altså 1, 0, 10, og så 3 gange 2 giver 6 plus den 1 i mente, det er 7. Og igen, ligesom før, et plusstykke, 4 plus 0, eller additionsstykke må vi nok hellere for at sige, for at holde os til begreberne, 4 plus 0
giver 4. 2 plus 8 giver 10, altså 0 her, og 1 i mente. 1, 0, 10. Og 1 plus 1 plus 0 giver 2, altså 1 plus 1. Og 2 plus 7 giver 9. Så vi er ude i et regnestykke, der hedder 39 gange 236 er lige med 9204. Og for lige at tage et trecifret tal gange med et andet trecifret tal, som jeg var kort var inde på herop, så er det lidt anderledes, men ikke ret meget anderledes. Tager stadigvæk første gange enerne over i med tallet her, så tager vi tierne gange over i tallet, og så tager vi hundrederne og gange over i tallet. Og den måde man gør det på, det er at sige 1 gange 3 giver 3, 1 gange 2 giver 2, og 1 gange 4 giver 4. Det var det første. Så er vi ude i tierne, så nu tager vi lige et 0 ned her. Men 3 gange 3 giver så 9, 3 gange 2 giver 6, og 3 gange 4 giver 12. Så nu skriver vi 12 her. Og vi skriver ikke noget i mente, fordi at 4-tallet, som vi gang 3 ved, var det sidste cifre i det tal derovre. Og nu er vi så ude i 100'erne. Og ude i 100'erne, gør, at så skal vi sætte to tal, to nuller herned. Og der er nogen, der har lært det med, at man sætter et kryds i stedet for. Det kan man selvfølgelig også. Jeg sætter 0, fordi at når man så skal plus 0 sammen, så siger jeg, det jo 3 plus 0 plus 0. Hvilket lyder lidt bedre end at sige 3 min plus x plus x. Men så skal vi så gange tal her. 2 gange 3 giver 6. 2 gange 2 giver 4. Og 2 gange 4 giver 8. Og så har vi så et gangstykke her. 3 plus 0 plus 0 giver 3. 2 plus 9 plus 0 giver 11. Så 1 der. Og 1 i mente, den skriver vi lige her. Og så står der 1 plus 4 plus 6 plus 6. Det giver 17. Så skriver vi 7, og så 1 i mente her. Og 1 plus 2 plus 4 giver 7. Og så har vi 1 plus 8. Så skal jeg lige skrive plus her. 1 plus 8 giver 9. Så vi har et regnestykke, der hedder 231 gange 423 giver 97.713. Det var multiplikation / gange.